Ho, ho. Der var engang en lille pig, ham der hedder Pikkemand. Han sagde en lille pig, så der hed Lille Pikkemand. Hold kæft! Nå, nu er I kommet tilbage igen. Har I fået en dejlig god ferie? Nej, men... Hold kæft, din... for helvede. Okay. Kan I huske jeres lektier? Det ja, men selvfølgelig har jeg husket min jul. Hold kæft! Jeg snakker ikke til dig! Okay? Forstår du det? Er det ikke rigtigt? Nej, men har været kæft dine 2 tænder. Nu stopper du for helvede! Du bliver bortvist, og du kommer aldrig mere tilbage. Nå, er det rigtigt? Blup. Sige bolle, men hvad skal jeg nu sige? Men måske skal jeg sige bolle. Bolle, okay, sige, man, ja. Oh yeah. Ja. Hey, jeg har det. Altså undskyld læreren, vil jeg sige det, men kan jeg godt bolde i nat? Ja, bolle, men imellem er I 2 bjørne, som der ser med. Ja, man, selvfølgelig, man. Det passer, man, totalt lige til min samling. Ja. Fische. Se, man, der var gang en not, som det hedder. Nej. Nej. Skal vi ikke bare sammen? Nej, det skal være. Ja. Patter. Kan du lære vise mig noget patterfis i nat? Please, kan du man vise mig bare noget patter i nat? Hold muskler, man, jeg må have muskler, så kan jeg voldtage hende. Ja, men det er så dejligt nok for børn. Svampeguld. Fischer! Nu må jeg skrive noget til min lærer. Jeg måler. Nej. Kom nu. Bare tag det roligt. Du skal bare ånde. Min pæk. Det er så 4. Fisse. Ja. Det er tid for et grønne. Jeg hoster. Jeg hoster. Fed numse. Nå, okay. Pæk! Hej, pæk. Jeg skal i bolle. Ja. Jeg smitter dig lidt. Ja, men jeg skal smitte dig igen. Pæk! Kom her. Okay, men ja, men så kan du få mere bolle. Mere bolle. Mere fis. Bolle. Ja, er det ikke nok, baby? Dejlig spært! Hvad?